Forestillingen handler om to fyre, to venner, som bliver trukket fra hinanden i 2. verdenskrig, eller lige før 2. verdenskrig. Og de konsekvenser, det har for deres medmenneskelighed. Vi har haft gennemspilling, det gik forholdsvis godt, vi har lige fået kostymer på. Det er der altid sådan lidt ballade, og der er noget, der falder ned, eller noget, der ikke sønder, som det skal. Altså. Jeg håber, I kommer og kære.